dag taget til Bogense for at lave en dokumentarfilm om Rie Maegaard, indehaver af legekæden Bogense. Hej, jeg hedder Rie Maegaard. Jeg er indehaver af legekæden i Bogense. Kom ind og se min butik. Hvor lang tid har du været selvstændig? Det har jeg faktisk været siden jeg var 24. Okay. Er konkurrencen hård? Ja, der er selvfølgelig konkurrence, især efter der kom internet og alt sådan noget. Ja, konkurrencen er hård. Har du nogensinde overvejet at flytte din butik til f.eks. Odense? Nej, det har jeg aldrig overvejet. Jeg synes, det er rigtig dejligt at ligge i Bogense. Det er hyggeligt. Vi kender hinanden alle sammen. Det har også en vis charme. Så nej, det har jeg aldrig overvejet. Heller ikke til nogen andre steder? Nej, aldrig. Vi har set, at du har åbnet en butik længere hen, du kalder outletten. Er det ikke en udfordring til dig selv? Nej, det synes jeg faktisk ikke, det er. Jeg synes, det er en hjælp til mig selv. Så kan jeg holde den her butik meget pænere ved, at jeg har sådan en outlet, jeg kan putte alle resterne hen i. Så sælger jeg det hele til minus 50%. Ja. Ja, begge dele. Ja. Ja, og det skulle helst være inden 1. maj, kunne jeg høre på dig. Er der en speciel måned, som er markant vigtigst for dig? Altså legetøjsbranchen, der er det nok jul, der er absolut toppunktet. Der skal alle børn have julegaver, men i og med, at vi ligger i Bogense, så er juli også en rigtig god måned. Der har vi fyldt med turister. Der er det lidt anden form for salg. Det skal ikke pakkes ind. Børnene bruger deres lommepenge, og varerne bliver kørt ud af byen, så der er ikke noget med at bytte og så videre. Så juli er også en rigtig god måned, men jul er den største måned for legetøj. Har du været ramt igennem finanskrisen, og har du været tæt på at måtte lukke? Jeg har ikke været tæt på at måtte lukke, men der var nogle år, hvor vi alle sammen skulle tænke os rigtig grundigt om, og kun næsten tage de varer hjem, vi var helt sikre på, at vi kunne sælge. Det var ikke noget med at lave nogle satsninger af nogen art, fordi det var der simpelthen ikke råd til. Og man kunne mærke, at alle pengene satte lidt fastere i lommen på folk. Der var ikke det samme. Du har kun den 50'er, fik lille Rasmus at vide, og så blev der ikke lige smidt en 50'er oveni af mor og far, når det var ferie og sådan noget. Så ja, vi mærkede også finanskrisen, men nok lidt senere end alle andre. Børnene skulle stadigvæk have det, de skulle have. Hvad gjorde du så for at overleve? Jamen, jeg skar lidt ned på noget personale og arbejdede selv mere, og så skar jeg en lille smule ned på varelageret, så ja, det var de ting, jeg gjorde. Som selvstændig er det så tid til sjov og familie? Ja, det synes jeg, der er. Der er måske ikke lige så meget tid, som så mange andre har, men i og med, at vi selv kan tilrettelægge vores tid lidt, så synes jeg faktisk, det er gået meget godt. Altså selvfølgelig er det hårdt. Især er det hårdt, hvis mit personale bliver ramt af sygdom. Så er der jo kun mig tilbage, men ellers hvis bare det kører med personale, så kan jeg selv indrette mine tider og lidt bestemme, hvornår jeg vil arbejde og holde fri på nogle tidspunkter, hvor andre måske ikke kan holde fri. Hvor mange ansatte er I? Lige nu der er vi 3 voksne. Der er mig på fuld tid, og så er der 2 på halv tid, og så har jeg nogle store piger, der kommer efter skole og hjælper lørdag formiddag og i påsken og i pinsen og så videre, når der er rigtig travlt. Hvad er de største udfordringer som selvstændige i Bogense? De største udfordringer som selvstændige i Bogense, det må helt klart være vores varelager. Du skal stadigvæk have lige så mange varer, som de har inde i Odense, for at holde dine kunder i Bogense, men omsætningshastigheden er ikke den samme, som den er i Odense. Det vil sige, at omsætningshastigheden for sådan en vare her skulle faktisk være 4 gange på et år. Og det når vi ikke at have. Det når de måske i Odense, fordi de har meget større flow af kunder. Det har vi ikke. Det er mange gange de samme kunder.
men vi skal nogle gange tage de samme sortimenter, så vi kan godt have et problem med, at varelageret er egentlig alt for stort, som I sikkert også kan se inde i butikken. Så er det fordi, at vi bliver nødt til at have lige så stort udvalg som i Odense. Folk vil ikke vente på det, som de ville i gamle dage, hvis ikke vi har varen, og vi siger, den kan vi få hjem om 14 dage. Det venter de ikke på, så tager de den hjem over nettet, eller de kører til Odense. Så varelageret er helt klart den største udfordring. Vi siger tak for besøget og på gensyn i næste uge, hvor vi filmer fra Ærø.